Altså, det er bare fordi, den går sådan her. Ja. Og så går sådan der. Og det gør det her. Så det er et godt glas. De sælger det er krystal. De sælger 6 for 300 kroner. Hvad? 300 kroner for 6 glas. Det er krystal. Eller 250. Jeg synes, det er sindssygt billigt. Det er ikke noget specielt mærke. Det skal vi også have. Det er de her og de gør det så billigt, fordi det er ikke noget specielt mærke, de har hentet hjem. Altså, det er sådan meget neutralt. Helt meget fedt. Men det er slet der. Jeg synes bare, det er et mega fedt glas. De har 2 rødvinsglas, det er et stort og et lille. Og så har de hvidvinsglassen, som Andersen sad med. Og de har fået. Så har de champagneglas. Noget af det, som man kan kende glas også, ikke? Det er jo det, jeg er meget god at sige, fordi jeg har haft en diskussion med men hvis man kan mærke, den her slags glas, altså sådan gode glas, de er ikke støbt kuglestød. Kæft for det godt! Kæft for det godt!